Udstyr.dk bringer alle trin i din bestillingsproces i billede og lyd. Professionel videoanimation til højere konvertering og ranking. Velkommen til. Denne video henvender sig til dig, hvis du ikke i forvejen kender Google Keyword Planner, eller som den hedder på dansk, søgeordsplanlægning. Mit navn er Henrik, og i de kommende minutter vil jeg give dig en oversigt over, hvorfor du bør bruge søgeordsplanlægning, og hvordan du kan bruge dette værktøj. Lad mig starte med at sige, at det er gratis at bruge dette værktøj. Det eneste, der kræves, er, at du har en Google e-mail-konto, eller Gmail-konto, som det også kaldes. Har du ikke en Gmail-konto, så har jeg inkluderet linken, du skal bruge i videobeskrivelsen. Okay, Google tilbyder hovedsageligt disse værktøjer som en hjælp, hvis du ønsker at annoncere på Google. Men de kan også bruges til mange andre ting. Husk altid på, at når vi snakker Google, så snakker vi relevans. Med andre ord, Googles første prioritet er relevans, fordi deres mål er, og altid vil være, at tilbyde deres brugere de bedste og mest relevante søgeresultater. Så snart du har forstået det, så bliver det meget nemmere at forstå, hvad du skal gøre for at blive fundet på Google. Lad os kigge på 2 situationer, hvor du kan have glæde af søgeordsplanlægning. Det første. Du overvejer at starte en hjemmeside, hvor du tilbyder helsekostprodukter, som du leverer over hele landet. Du overvejer, hvad du skal kalde din hjemmeside. Vi vælger søg efter nye søgeords- og annoncegruppeidéer. Som produkt indtaster vi så helsekost. I målretning kan du vælge, hvad der er relevant. Det vil sige, at vi vælger Danmark, fordi det er det område, du sælger til. Vi vælger danske sprog. Det er allerede angivet her. Og alt andet lader vi uforandret. Så klikker vi på Få idéer. Vi ser nu en masse informationer. Lad mig kort forklare de vigtigste, selvom de ikke nødvendigvis er direkte relevante til, hvad din hjemmesidenavn skal være. Du kan finde det nyttigt senere. Øverst ser vi søgevolumen, det vil sige, hvor mange der søger på helsekost, men også andre søgeord inden for den samme kategori. Søjlerne illustrerer søgevolumen per måned de sidste 12 måneder. Du kan gå i mere detalje ved at klikke på søgevolumentendenser. Så har vi mobile trends. Her kan du se, hvor mange søgninger bliver lavet på mobilenheder. Tallet ligger på omkring 20-25%. Opdeling efter enhed er også interessant at kigge på. Her kan du se, hvad folk bruger, der søger. Computere, mobilenheder og tablets. Sidst, men ikke mindst, opdeling efter placering kigger vi på. Hvor er folk henne, der søger? I dette tilfælde kan vi se, at de fleste er i hovedstadens område, og de færreste er i Nordjylland. Kig på annoncegruppeidéer. Ved at kigge på de forskellige grupper, kan du begynde at få en idé til, hvad din hjemmeside skal hedde. Her skal jeg lige indskyde, at selvom Google ændrer deres politikker angående, hvad der er vigtigt, når du skal finde deres søgeresultater, så er det stadig en fordel at have dit relevante søgeord i din hjemmesides navn. Det vil sige, at du bør overveje at have ordet helsekost som en del af din hjemmesides navn. Klik på de forskellige grupper for at grave længere ned og se flere relevante søgeord. Her er helse for eksempel. Helsebutik. Helser. Og så videre. Hvis du klikker på søgeords idéer, så kan du se, at der cirka er 3.600 månedlige søgninger på ordet helsekost. Hvis du holder musen over det lille grafbillede her, kan du se antallet af søgninger de sidste 12 måneder, samt du kan se, om tendensen er stigende eller faldende. Du
kan også holde øje med konkurrencekolonnen, da den viser dig, hvor stor konkurrencen er for det pågældende søgeord. Som du kan se her er konkurrencen høj, hvilket vil sige, at det bliver svært at blive fundet for ordet helsekost, fordi mange andre forsøger at gøre det samme. Nedenfor har du søgeord efter relevans. Her har du yderligere søgeord, som du kan overveje at bruge. Du har også de forskellige informationer, som nævnt tidligere. Så kig på de forskellige ord. Overvej, om du skal bruge et andet ord end helsekost, eller om der er et ord, der kan kombineres med ordet helsekost. Husk, det er vigtigt at blive fundet af færre mennesker, end slet ikke at blive fundet. Hvad mener jeg så med det? Lad os nu sige, at du registrerer en hjemmesidenavn, som hedder helsekost.dk. Der har du 3.600 søgninger, men konkurrencen er høj. Så hvad der kan ske er, at du for eksempel bliver fundet på Google helt nede på side 5 for ordet helsekost. Og det er det jo ikke noget glæde af, fordi så er der i princippet ikke nogen, der finder dig. Hvis du nu søger efter et alternativt ord, altså sige, du gik efter naturhelse.dk for eksempel, så er der kun 880 søgninger om måneden. Men til gengæld så er konkurrencen lav, så det vil sige, at der er større mulighed for at blive fundet på side 1 af Google. Så det kan altså svare sig og lige overveje, hvad skal man kalde sin hjemmeside. Er du forvirret? Det skal du ikke være. Hvis du overvejer, hvad jeg har nævnt til jer, når du leder efter et navn til din hjemmeside, så er det allerede meget længere fremme end mange andre er. Som sagt bruger du søgeordsplanlægning til at se, hvem dine potentielle kunder er, hvor de er, hvor mange du kan regne med, der kommer til din hjemmeside, alt efter hvor mange der søger på det, du tilbyder. Og så selvfølgelig også samtidig, hvordan du kan forbedre din position i Google, så der kommer flere mennesker til din hjemmeside. Du spørger måske dig selv, hvad kan jeg bruge det her til? Det drejer sig jo om at blive fundet i søgemaskinerne, og det gør du ved at bruge relevant tekst, relevante billeder og videoer på din hjemmeside. Du bruger altså dine udvalgte søgeord i både tekst, billeder og video. Sagt på en anden måde, det nytter jo ikke noget at skrive om æbler, hvis du ønskes at findes, når folk søger efter bananer. Banalt enkelt, hvor mange forstår ikke vigtigheden af det. Okay, lad os gå videre til næste eksempel. Lad os sige, at du har en restaurant i Åben Rå, og dine gæster kommer fra hele Syddanmark. Vi klikker igen på søg efter nye søgeords og annoncegruppeidéer. Det her tilfælde giver noget generelt ind. Restauranter i Åben Rå. I er nede i målretning. Det er ikke længere hele Danmark, det er Syddanmark. Sådan. Dansk sprog er okay, resten der vil være, og så klikker vi på få idéer. Siden ligner meget, hvad vi har kigget på tidligere, med søgevolumen, tendenser op her. Så du har igen mulighed for at få flere oplysninger om den gruppe mennesker, du er interesseret i. Lad os nu blot kigge på opdeling efter placering. Her ser du blandt andet, at de fleste søgninger på dit søgeord og gruppen af andre relevante søgeord kommer fra Odense, Kolding og Sønderborg. Alt sammen informationer, du eventuelt kan bruge i din fremtidige markedsføring. Nedenfor i annoncegruppe idéer kan du se, hvor mange søger på de forskellige relevante søgeord, og ved at klikke på gruppenavnen graver du ned og får endnu flere søgeord. Kan vi lige prøve her engang, finder man noget relevant. Restaurant Åben Rå, for eksempel. Tilbage igen, husk at holde øje med antallet af søgninger på de forskellige ord og sætninger, men også på konkurrence og trends. Klik på søgeordsidéer, og du ser, at restauranter i Åben Rå, skrevet med Å, har 30 søgninger per måned i snit. Konkurrencen er mellemstor. Du kan også tjekke trenden her.
se, at den er opadgående de sidste måneder. Hvad mere interessant er, hvis du kigger nedenfor, så ser du, at Restaurant i Åben Rå har 70 søgninger med mellemstor konkurrence. Restaurant Åben Rå med dobbelt A i stedet for et Å har 140 søgninger om måneden med lav konkurrence. Gå lidt længere ned ad siden, så ser du også, at spisesteder Åben Rå, igen med dobbelt A og ikke Å, har 320 søgninger om måneden med mellemstor konkurrence. Hvad kan du så bruge det til? Det vil sige, at hvis teksten på din hjemmeside kun bruger en sætning som restauranter i Åben Rå, hvor du bruger Å'et og ikke dobbelt A, så er sandsynligheden for, at din hjemmeside kommer op i toppen af søgemaskinerne rimelig, da konkurrencen er mellemstor. Men da der kun er ca. 30 søgninger om måneden på restauranter i Åben Rå, så får du bare ikke ret mange besøgende til din hjemmeside, selvom din hjemmeside kommer op på side 1, når folk søger på restauranter i Åben Rå. Derfor bør du flette andre søgeord ind i det indhold, som du bruger på din hjemmeside. Husk, at du fandt restauranter i Åben Rå med dobbelt A i stedet for Å, som havde 140 søgninger og lav konkurrence, og du fandt også spisesteder i Åben Rå med dobbelt A i stedet for Å med 320 søgninger med mellemstor konkurrence, og det kan bruges til din fordel. Husk blot, at din hjemmesides indhold skal være skrevet naturligt med brug af de forskellige søgeord. Lad være med at bruge ordene for ofte. Du kan altid sætte ekstra sider på, hvor du har fokus på specielle søgeord. Som en god regel kan man sige, at det søgeord ikke skal udgøre mere end 1% af den samlede tekst på siden. Jeg håber, at du finder denne video en hjælp. Prøv dig frem og husk at måle dine søgeresultater, så du kan justere hen ad vejen, hvis det er nødvendigt. Hvis du har spørgsmål eller kommentarer til denne video, er du meget velkommen til at gå til min Facebook-side og efterlade dit spørgsmål eller kommentar der. Min Facebook-sideadresse ser du oppe i toppen af denne video. Jeg ønsker dig held og lykke med din hjemmeside.